hvis der er mere plads på bordet. Ja. En gang til. Skal vi så ikke sætte den anden sang? Ja. Det er sådan, når man putter mænd i, så siger de jo, hvad det er, man putter ind. Nå, no, okay. Så siger hun så, firkant. Nå, når en firkant putter i, så putter vi en trekant ind, jo. Hvor gammel er han nu? 7,5 måneder. 7,5 måneder, okay. Ja. Svinderi her. Tobias. Ja, den 15. Ja, cirka. Hej da. Hej du. Hej. Det kunne jeg sgu godt tænke mig at smage det der, du. Var det ikke for kroner? Nej, man får alle de sodavand. Det er meget for en eneste en. Du kan bare tage ud til farmor, når du bliver ældre. Du kan cykle selv. Så skal du få masser af sukkerkola. Det er bare ude, som far, han siger. Og så får du en blød. Ja. Det kan vi have nogle ostehapser. Får en stor madpakke med ost. Ja, det vil jeg gerne købe til dig, skat. Mm. Ostehapser. Det er der, Bertens spiser, der har det ned i brugen to, de runde.